Yo, what up til dig, der snakker 8097 her. Mike her har ikke lige i dag, men jeg skal reagere til den her nye Uchi og RH single, der hedder Fotogen. Jeg kendte ikke til dem, de her Uchi guys her, men så jeg, at de er twins. Det synes jeg er ret fedt. Interessant at se, hvad de har at byde på. Jeg kender ingenting til dem. Jeg har aldrig hørt deres navn før i går. Jeg kan se, at den er, den her single, den er smidt ud fra Sony, og RH er med på den. Så du ved, forventningerne stiger allerede i takt med, at RH er en del af det. Og kunne det ikke tænkes, at det var track, der handler om en mega dejlig dame, eller sådan et eller andet, når den hedder Fotogen. Men lad os høre den. Jeg sætter den på med det samme. Uchi, RH, Fotogen. Det lød fedt. Rigtig stærk intro til sangen. Nu stiger forventningerne jo også. Lad os føre videre. Det skal verden se, hvad vi så bygger i og i nat. For hun gør hver en ting, for jeg har hver en ting. Eller en smule mere i en streng. Hun er lidt sindssygt. Hun skriger højere, højere, højere end en ny fø. Den er for rart, men det er ikke bare, hvad vi glemmer det. Fint nok vers. Hvem af de to brødre var det, der havde første vers her? Jeg har ingen idé. Men det er dope. Det der, og jeg føler, at du er født til at være fotogen, det lød fuldstændig vanvittigt lækkert. Det er også en lille bitte bid, man vil elske at synge med på, når den bliver spillet højt. Jeg kan rigtig godt lide den her sang her indtil videre. Fedt. Andet vers her. Observerer lidt, ved der sker ting jeg glemmer i morgen. Fuck det hele, for vi hygger bare. Der er ikke tid til at ligge derhjemme og være doven. Selvom at det er koldt, ved det vi er brændt varmt. Brød brygger hurtigt ind og sætter festen i gang. Den der ghetto-stil har sin helt egen charme. Rikker til mig, siger hun vil have et billede. Den der ghetto-stil har sin helt egen charme. Det ved jeg, at der er sindssygt mange kvinder, der også er enige i. Så det er fedt, man må gerne føle den lidt på den måde der, det er fedt. Hun tager min telefon, taster sit nummer ind. Hun siger giv det til nogen, for hun vil gerne ses igen. Hun er det ikke finder, send den hos mig. Og jeg tænker vi kan lave nogle finder, lave nogle finder hos mig. Og jeg føler du er født til at være fotogen. Jeg elsker også, når de sådan skruer helt ned for det hele. Det er så nærmest lidt den der underwater-effekt der. Vi kommer helt ned, og så skal vi alle sammen skrige med, når sidste omkvæder kommer igen om lidt. Det er fedt. Kan I mærke det nu? Så han gider ikke se film, men han vil gerne lave en film. Sindssygt. Shout out til Uchi, til begge brødrene der. Beatet er produceret af en, der hedder Andreas Mark Stefansen. Burde jeg kende andre sange, som Andreas Mark Stefansen har produceret, så skriv lige en kommentar.
Der må være nogen derude, der sikkert har hørt nogle beats fra ham på noget andet. Shout out til Mermaid Records også, fordi de har været inde over det her. Jeg synes faktisk, at det her det var rigtig, rigtig fedt. Et velproduceret track, det lød godt hele vejen igennem, og man kunne helt sikkert have lyst til at høre det igen. Soundbox materiale, det tænker jeg i hvert fald. Solen skinner ud og nyde den sang her. Shout out til Uchis, shout out til RH. Stabilt også. Det var alt herfra. Gå lige et par videoer tilbage og se de der annonceringer igen. Der er noget med en engelsk reaktionskanal, der er noget med nogle gæste mukbangs, gæste top 5 osv. Det er i den her video, der hedder Sidecheck. Vi har lige lavet reaktion til den. Vær kreativ med jeres ønsker. Kom med dem. Vi når det, vi nu når. Jeg tror, det var alt herfra. Der er der sådan 84-97. Peace.